Jeg står her med Rider by Horse Platinum-dækning i 150 gram. Og som I kan se, så er der bambusfor indeni. Foran på dæknet, der kan man justere ind her, til hvis det gaber for meget. Og den også justeres ind og ud, så der også er god plads foran skuldrene på hesten. Så er dæknet regntæt, 15.000 vandsøjle, og så gør bambusen indvendigt også sådan, at dæknet ikke bliver statisk elektrisk, når man tager det af på hesten. V-systemet her foran, som I kan se, der er en syning her, der former et V. Det giver rigtig god plads til mankeknoglen, og det gør sådan, at manen ikke bliver slidt, fordi der vil være plads herinde under. I kan se, at jeg kan få hele hånden herind, og det er rigtig godt for hesten, og dejligt, at manen ikke bliver slidt på den måde. Jeg lægger nu halsen på dækken her, og som I kan se, så er der 4 indvendige spænder, og 2 på hver side, og de skal bare klipses i her. Og det gør altså, at der kan komme luft ind under til halsen også. Og så er det et dejligt nemt system. Når jeg har gjort det, så spænder jeg halsen til. Og det gør jeg sådan, at der stadigvæk er plads til, at hesten kan strække sig ned og bevæge sig i halsen. Desuden så er der en strop heroppe for oven, som kan spændes ind under grimen, så halsen ikke ryger tilbage. Og der er elastik i den her strop, så den kan give sig, når hesten skal række sig ned efter græs eller andet. Det er